First Editions er en serie unikke single malts. Det er alle sammen single cask aftapninger, altså fra helt unikke fade. Og alle aftapninger er tappet ved fuld fadstyrke, uden farvejustering og koldfiltrering og alt det her. Jeg har eneforhandling på den her serie i Danmark, og det er ikke alt, jeg tager hjem. Jeg tager det hjem, som jeg synes er prismæssigt fornuftigt, og som jeg synes er spændende aftapninger fra destillerier, som vi måske ikke ser ret tit. Så gå ind og kig på, hvad jeg kan tilbyde af First Edition aftapninger lige nu. Jeg garanterer dig for, at uanset hvilken flaske du vælger at putte i din indkøbskurv, så får du en god, unik smagsoplevelse. God fornøjelse.